er så heldige, at vi har fanget staldchef Vicky Nielsen. Er det rigtigt? Jo, det er rigtigt, ja. Hej Vicky. Tak fordi du lige vil være med. Jamen det var så lidt. Hvad sker der her? Altså, jeg tænker, der er mange heste. Hvor mange ved du? Har du overblik? Ja, det skulle jeg jo helst gerne have, ellers så kunne det godt blive lidt kompliceret. I den her weekend har vi i virkeligheden ikke så, synes vi ikke så mange heste. Der har vi omkring 400 heste i stallen. Kun 400? Kun 400, og det er mange heste. Ja. Det er rigtig, rigtig mange heste. Men når vi kører stævnet i næste uge, hvor vi så faktisk kommer til at have endnu mere travlt, så kommer vi helt op og have 700 heste i stallen. Hold nu op. Det er rigtig mange heste. Altså vi er inde i princippet Odense centrum, mere eller mindre. Ja, vi er lige udenfor selvfølgelig, men, ja. Men det er mange heste at have sammen her. Det er rigtig mange heste, og det kræver rigtig meget logistik, og det kræver rigtig meget planlægning. Der er en boks til hver? Det er der, ja. Jeg tænker, der er en del hø, der skal derind, og noget spåner og så videre. Hvor stor volumen er vi ude i, ved vi det? Som udgangspunkt, så får de alle sammen, der bliver altid lagt nogle spåner i alle i stallene, inden de kommer ind. Og ellers så får de jo selvfølgelig både spåner og halm, når de kommer, og de har også altid noget med. Så vi bruger noget, der ligner, ja, hvad plejer vi at få bestilt? En 100 paller spåner, tror jeg, med hvad der er en 25-30 baller på hver. Totalt set for hele tiden? Totalt set, ja. Så det er rigtig, rigtig mange spåner. Det er til 3-3.500, der vi har brugt. Hvor gør vi det, som så skal videre, som er blevet brugt, kan man sige, ud i den anden ende? Ja, vi har sådan nogle container, som bliver tømt, og de bliver faktisk tømt 2-3 gange om dagen. Ja. Så meget ryger der igennem i udmugning. 2-3 gange? Ja. Så det er rigtig meget, der ryger igennem. 2-3 altså container 2-3 container, der ryger hver dag. Hvad er den største udfordring som staldchef? Det er nok at få det hele til at gå op, så alle rytter og hestepasser er glade og føler, at de får en rigtig god oplevelse for at være her. I forhold til at få hele logistikken til at gå op og få alle lastbiler rigtigt ind og få alle lastbiler ud igen. Og de får den rigtige boks alle sammen, så de kan stå sammen med deres venner, veninder, kollegaer. Så det er at få det hele puslespillet til at gå op, så alle får en god oplevelse af at være her. Vicky, det er ikke første gang, jeg er i en stald, og jeg tænker, at når jeg spørger for største udfordring, jeg er helt sikker på, at det er en kæmpe udfordring, det bliver der, fordi at, der er mange holdninger, der er mange meninger, der er mange mennesker. Det er der, ja. Så vi skal tage mere af din tid. Tusind tak, fordi du ville være med. Jamen, det var så lidt. Tak. Tak.